Et af de sjoveste øjeblik, vi oplevede med havørnene, var, at vi fangede ungerne i, ekspresskide ud over kanten. Altså, der er faktisk rigtig mange fugleunger, der skider ud over kanten i reden. Det er ikke sådan, at ørnene er de eneste, der sørger for at holde reden ren. Endnu et herligt eksempel på, hvad man egentlig kan få af store oplevelser med Europas og Danmarks største rovfugl. En fascinerende teknik, som også er meget smart, fordi det holder reden ren for de mange klatter, som jo skal ud. Men vi lærte, at der er flere grunde til at holde sig væk fra en havørnerede, udover at de skal have deres familieliv i fred for forstyrrelser. Vi så også den mere barske side af havørnene, som effektive og nådesløse rovfugle. Hornfisk og blishøns blev hjembragt, nogle endda i levende live. Enkelte af dem greb chancen for at slippe væk, men blev holdt fast af de lange kløer, for derefter at blive flået i småstykker, så de søde duenunger kunne få noget at spise. Barsk forseerne, men accepteret som en del af vores store havørnes liv og adfærd. Det normale, og det er jo også det, vi ser næsten hele tiden, det er, at de bringer døde dyr ind. Og det er jo fordi, når havørnen tager fat i noget, de har jo lange kløer, så vil det typisk bare gå hele vejen igennem kroppen og dræbe dyret på stedet. Men altså, det er så ikke altid, at de lige har fået ordentligt fat i den. I juni er der gået cirka 80 dage, siden den første unge kom ud af ægget. Ungernes udlængsel er tydelig. 4. juli blev dagen, ungerne fløj den første tur væk fra reden. Der var der over 80 dage siden, den første unge kom ud af ægget. Den tomme rede og en fredfyldt stund til mor og far er et godt tegn på, at ungerne er ved at være store nok til at blive rigtige havørn og flyve væk. Men barndomshjemmet glemmer man ikke lige. En god lur og en rolig stund trækker. Frokost og aftensmaden leverer stadig i reden. Men den voksne skynder sig væk for at undgå at falde i kløerne på sit eget utaknemmelige afkom, som på tydelige havørneungevis beder mor og far om at smide maden og skride. Ørneungerne, de øver sig i at markere, at her er det altså mig, der stemmer. Det er vigtigt, at de får den adfærd lært, inden de rejser hjem fra reden der. Faktisk bliver ungerne så territoriehævdende, at også de gamle ørne må finde sig i at blive jaget væk. De har måske ikke nogen trang til at stå i den rede der. Ørneungerne, de fylder jo også en hel del til sidst. Selvom det er en kæmpestor rede, så har de det nok bedre med at sidde i et træ lige nær. Så var det hele slut for i år. Tak for nogle unikke oplevelser til hele Danmarks ørnefamilie. Og god vind under vingerne med livet som rigtig havørn i Danmark. Og tak til alle jer, der så med.